Business idé. 1, 2, 3, kør. Business idé. Har du business i dag? Riverside. Men den husker dine settings. Det er vores $1 million opportunity. Det er næste Altså Facebook. hvad er dine settings? Om at du har headphones på dig? Det er det altid lidt spørger om. Den sætter altid min AirPods til mikrofon. Mm. Nej, bare den jeg altid har i stedet for. Hver gang at man vælger AirPods på macOS, så synes den automatisk også at man skal bruge dem som mikrofon. Så jeg er vant til ligesom, hver gang jeg sætter AirPods, så skal jeg også sætte den til at bruge min alt for dyre overpowered gaming mikrofon. Måske er det fordi man skal have sådan noget audio hijack et eller andet software. Ja, det er hvis du vil køre det rundt i ring, ikke? Hvis du vil have det tilbage igen. Ja, men måske noget man skal bruge det til sådan at fastlåse settings, ved jeg ikke. Og den kunne være lidt mere persistent. Måske. Der findes nogle black hole. Jeg har hørt i hvert fald Caleb Porsche sige, at han havde en setting i hans audio hijack ting, som han trykkede på, når han skulle lave podcast. Nå, ja, det gør du skal forstå. Mic og sådan noget. Han er sgu en fed fyr, Caleb Porsche. Der er nogle folk, hvor man tænker, det er ærgerligt, de ikke er i mit økosystem. For eksempel ham. Gad godt, det har du også snakket om for nyligt, at han var til Rails World. Det bedste ved ham er, at hans stemme og hans accent lyder rigtig meget som en af mine bedste venner, som der bor som ikke bor så langt væk fra ham. Det er så måske det bedste. Det er en Lake Erie ting. Så jeg føler altid, at jeg er lige sådan catchet op med en ven, når jeg hører Caleb snakke. Hyggeligt. Det er også hans attitude i podcasten. Nå, men Peter, hvad angår det? Jeg skal starte med at sige til lytterne, undskyld hvis det larmer helt vildt her med mig. Der er stadigvæk havemænd, og de går til den, og det er jo dejligt. Men hvad? De kan ikke finde ud af at blive færdige, eller hvad? De var sgu i Malaga hele sidste uge. Nå, der havde de syntes, at firmaet skulle lige have en all hands. Nå. Det skulle så være i Malaga. Okay. Fedt. Ja. Jamen, det lyder da bare dejligt. Det kan man jo godt undre dem, kan man sige. Ja. Ja, men min største dreng, han er i Odense. Alene. Med sin børnehave. Nå. Det er sådan lidt weird. Hvad er en anden landsdel på en måde? Ja, der er en hel bro. Ja. Så man håber, han ikke skal hentes, så vi skal betale for... Nej, det skal han faktisk. Han er i zoologisk have med sin Hvordan kan det være, de tager til Odense? Der er lige det bare tættere på, eller lige langt? Nej, der er lige langt cirka herfra. Men det er jo noget med, at de har vundet et eller andet, eller fået noget funding eller et eller andet. Det er en helt fin zoologisk have, der i Odense. Ja, der var jeg med alle 3 unger i den her, eller forrige sommer. Nej, foråret tror jeg. Vi var i Aalborg i sommer. Nu snakker vi. Det var mest dinosaurerne, der kunne noget der. De eneste døde dyr. Vi har familie i Odense også, så vi henter ham derover senere. Og så besøger vi lige dem, når nu han alligevel var derovre. Så han skal faktisk hentes derovre. Men altså, det var derfor, det var fedt, at du lige kunne optage lidt tidligere. Selvfølgelig. Men how goes with you? Hvordan går det i Samplerland? Har I fået nogle kunder i butikken? Nej, det har vi faktisk ikke. Nej. Det er lidt, det er jo lidt noget pis. Ej, hvordan går det? Vi har ikke fået nogen kunder endnu. Vi har haft et par samtaler. Jeg er også sådan, jeg kan mærke, at jeg er sådan nærmest lidt kynisk. Og jeg tror, det er sådan lidt bitter erfaring. Så sådan, jeg er lidt hurtig til sådan at screen folk ud, der, som jeg tror er sådan, window shoppers. Dem har vi haft et par stykker af, bare fordi de lige synes, det var spændende, at nu er der lige noget nyt, og ain't nobody got time for that, you know. Så det har jeg, dem har jeg været sådan lidt hård i filten med, men jeg har, altså der er stadig et par stykker, der sådan, som jeg stadig synes er interessante. Jeg har også et kald senere i dag med en, som er lidt spændt på at høre, hvordan deres use case er helt præcist. Men
mit primære mål, som jeg snakkede om sidste gang, var jo ligesom at finde den der sådan killer use case. Jeg tror stadig, vores bedste use case lige nu, hvor vi jo også har proof, at vi ligesom har leveret varerne, er stadig de der social cards, eller open graph images, eller hvad man skal kalde det. Men min største concern der er, hvor stort det problem det er for folk. Den use case tror jeg kun på, hvis vi finder nogen, hvor det virkelig er noget, de prioriterer, og som de sådan bøvler med relativt tit. Og det tror jeg godt på, for eksempel det der agency. Hvad med et WordPress plugin? Bare lige sådan ud af det blå, mens jeg husker det. Ja, det har også, det er også sådan, det har vi også tænkt på, ja. Men det, jeg tror bare, der er jeg ikke helt før, jeg har sådan, jeg tror godt, at sagtens vi kan løse det uden et plugin til at starte med. Det tænker jeg lidt mere som sådan en distributionsting. Men ja, vi har jo et agency, som er interesseret, og hvor de har meget manuelt arbejde med det, så. Men der tror jeg, og så er det jo det der med, det skal lige være sådan, det er nok mest interessant for dem, næste gang de starter et nyt projekt-agtigt. Kunne jeg godt forestille mig. Dem jeg skal snakke med i dag, det er lidt mere sådan reklame use case, hvor de gerne vil generere en masse sådan, billeder til reklamer. Og der, jeg har sådan lidt en sampler tanke, som er, at jeg kunne godt lidt sådan, jeg ved ikke om frygte er det rigtige ord, men jeg kunne godt lidt frygte, at den business muligheden her er at hjælpe folk med at generere en masse reklamer, måske med AI eller et eller andet. Og det er sådan, så vil man være en del af det? Er det der er din betænkning? Der skal jeg nok bare lige lidt længere i processen, før jeg sådan finder ud af, hvordan jeg gør mig selv excited omkring det. Det kan jeg mene. Det kan være, de betaler nogle penge. Det er jo nemt at blive excited. Ja, det vil hjælpe rigtig meget. Men ja, så der er ikke nogen kunder endnu. Der er stadig et par interesserede. Jeg har sådan 2 hovedtanker i øjeblikket, som der sådan summer meget. Den ene, det er, at jeg er sådan, mit mål for den her uge, det er også at sådan begynde at tænke lidt mere sådan i funnels. Og det er fordi sådan, altså lige nu den eneste sådan inbound vi har haft, det er jo at ligesom at jeg gik ud og sagde, nu laver jeg det her sammen med Rasmus, tjek det ud. Og der var ikke sådan vildt meget at tjekke ud, der var en video, som ikke engang er på websitet lige nu. Og så var der så, at man kunne join vores waitlist, og det er der så også nogen, der har gjort, men nu er jeg sådan lidt, hvor dem der er på listen har jeg ligesom enten rulet ud, at de er sådan, de sagde, I would pay money for this, men når man snakker med dem, er det sådan lidt, de sagde, at de ville betale penge for det, fordi de synes, det var spændende at høre lidt mere om det, og sådan, altså, du ved, og det er helt fint, men det er jo også bare noget, man lærer med erfaring lige hurtigt lige at få pillet dem fra, så man ikke bruger for meget tid og sådan på dem. Er du der stadig? Mit håbløse kabel-tv-internet. Beklager. Kan du høre mig? Ja, du skal da have noget fiber i den biks der. Ja, men det tager fandme sin tid herude på landet. Du var kommet til at snakke om dem, som havde sagt, de gerne vil give penge, men det var egentlig mest bare fordi, de ville være søde og interesserede. Ja, og der er det bare, der er det vigtigt ikke at bruge for meget tid på dem, synes jeg, og lægge for meget af sit håb der. Så det er ligesom, der er dem, og så er der de andre, som potentielt stadig er interesserede, men hvor der er ikke nok til at sådan holde mig beskæftiget, kan man sige. Fordi det er også lige, altså, ja. Så jeg tror, at det vil være godt at få lidt mere, tænke lidt mere funnel. Og noget som jeg tror, som jeg tænkte meget over dengang med Reform, var, at der havde jeg sådan, den måde jeg startede Reform på, var at, det er lidt sådan story of my life, men nok også mange iværksættere, at man laver noget, og så gik det ikke helt så godt, så laver man nye ting, og så vil man gøre alt rigtigt dengang. Så derfor så havde jeg meget sådan en stålfast metode op i hovedet for, hvordan jeg gerne ville gøre det, og hvad hver fase var. Og jeg ville ikke gå ind i den næste fase, før jeg ligesom var sikker på, at jeg havde færdiggjort den foregående fase, eller hvad man skal sige. Jeg ville ikke sådan get ahead of myself. Jeg ved ikke, hvordan man siger det på dansk. Og der,
Men der tror jeg også bare, at det gjorde processen for langtrukket, for jeg tror bare, jeg hørte sådan et ret grinerende citat fra Michael Seibel, der på et tidspunkt var direktør for Y Combinator, hvor at han sagde sådan, der var tit founder, der spurgte ham sådan, altså, om de skulle gøre det, eller om de skulle gøre det, eller sådan, og så, hvor han er sådan, altså, startup er jo sådan en multivariabel funktion, og hvis du spørger mig om, når founder kommer og spørger mig, om de skal gå ud og lave stort, eller om de skal tage et brusebad, så er jeg sådan lidt, jeg vil gerne have, at I finder en måde at gøre begge ting på, på en eller anden måde. Og det tror jeg lidt var det, der ramte med Reform, at det blev lidt for single track, og jeg tror måske, noget som jeg synes er måske lidt spændende, og som er var lidt mit mål den her uge med Sampler, er at få lavet lidt mere en funnel, hvor det kan godt være, at vi er early access, hvor at man ikke bare selv kan sign up, og blive kunde, og self-serve og alt sådan noget. Og det kan godt være, at ligesom at vi har en masse forhindringer nu, fordi vi gerne vil snakke med folk, altså at man ligesom helst skal have et kald med mig, og vi giver ikke nødvendigvis så meget information på hjemmesiden, fordi vi vil egentlig hellere bare vi vil lige gøre folk nysgerrige, og så vil vi gerne snakke med dem. Men selvom at man har på en måde fjernet den almindelige funnel, så tror jeg, det er vigtigt, at der stadig er en funnel, som er ligesom gennemtænkt. Så selvom den funnel hedder lidt mindre website, men måske stadig med en video, og måske en anden call to action, end du ville have, hvis det var sådan, at man kunne sign up selv, så for eksempel til noget early access form, og så baseret på, hvad man svarer der, måske direkte til noget savvy call, for eksempel. Sådan så, at selvom man er early access, og man har bevidst jo på en måde gør det sværere at blive kunde, fordi vi ikke ved helt, hvad produktet er endnu, så stadig have funnel-tankegangen, og optimere den funnel, og kigge på analytics og sige, okay, fordi lige meget om vi er self-serve, eller om vi er early access, eller så skal vi stadig have noget trafik hver måned, for at vi har nogen at snakke med. Og om det så kommer af, at jeg poster på Twitter, eller altså, det er bare, du må jo regne ud, hvor meget giver det hver gang jeg poster på Twitter og LinkedIn, og alle sådan nogle ting, og så må vi se, okay, og hvad skal vi så gøre med den trafik, og hvad for nogle steps tænker vi så, folk kommer igennem, og hvor mange har vi brug for at snakke med, og så videre, og så videre. Så sådan, det er meget sådan det mode, jeg er i den her uge. Tænk på, selvom at jeg ikke har besluttet mig for endnu, at Sampler er en proven idé, som helt sikkert bliver til noget, og som vi på en eller anden måde er all in på, og begynder at investere en masse i produktet og sådan noget, så kan vi godt stadig bruge energi, som ikke kun er at holde kald med folk, eller sådan, men bruge energi på at kigge på analytics og optimere den funnel, fordi det behov er der stadig, tror jeg. Det tror jeg misset lidt med Reform. Der var vi bare heldige, at vi fik så meget sådan opmærksomhed i starten, at vi ikke rigtig behøvede at tænke så meget over det. Men så gik det også, så indhentede det også lidt på et tidspunkt. Hvad med content? Har jeg tænkt på at få en eller anden mega dygtig designer til at lave nogle sindssyge OG images, og så ligesom prøve grænserne af? Ja, men altså helt sikkert alt sådan noget der, og hvad hedder det, det er lidt, altså det er faktisk lidt det der min pointe, at en del af mig, og det er den der sådan sårede iværksætter, der ligger sådan halv bløder, klog af erfaring, eller klog af smerte, eller hvad det hedder, sådan, der er sådan, hvad med at bruge tid på sådan noget growth hacks og marketing, før vi har fundet ud af, om det er en god idé. Det er bare sådan, vi skal bare snakke med nogen og finde ud af, om de vil købe det eller ej. Men jeg tror bare stadig, det er justified at bruge noget energi på det, for at få nogen at snakke med. Det er bare en anden funnel nu. Det er ikke 1% af dem, der kommer på vores hjemmeside, giver $50 og selv onboarder sig selv og bliver samplerkunder. Det er mere sådan en x% af dem, der kommer på vores hjemmeside, booker et kald med mig, sådan så vi kan finde ud af, hvad vores business er. Og det kunne sagtens være også, det, at give nogle fede designs væk, eller hvad ved jeg. Der er mange ting, jeg har tænkt på. Og helt klart sådan noget. Jeg genererer nogle guides til forskellige, hvordan man bruger det med forskellige tools og alt sådan noget. Ja, også fordi
der vil også være nogle af tingene, hvor du vil skulle svare på de samme spørgsmål, hver gang du snakker med nogen. Og så er det jo bare fedt at have en artikel, du kan linke dem til, der forklarer det i dybden. Både kort og i dybden, og har nogle eksempler osv. Det er jo ligesom... Ja, jeg tror, at det er sådan en helt kort version af det også bare, at altså, den der sådan tankegang omkring sådan at være early access, og prøve at have noget, sådan en eller anden form for MVP, man kan sælge til folk, og validere, altså hele det der valideringskoncept, der er det meget nemt at tænke, vi skal have så lidt som muligt, fordi vi skal bare teste hurtigt, og vi går ikke all in, før vi har fundet ud af, om det er en god idé eller ej. Men er der nogensinde noget, der bliver til noget, før der er nogen, der går sådan relativt meget all in på det? Altså, vi er nok nødt til at investere et eller andet i, altså sige, ja, content og growth hacks og hvad ved jeg, altså sådan idélisten med idéer er, der er idéer, og der er også, den er også stadig ukomplet, eller man skal sige, der er stadig mange ubesvarede spørgsmål i forhold til, hvad jeg gerne vil med det lige nu, men jeg tror, at sådan, jeg prøver at give mig selv lov til, det er okay at gå lidt mere all in, selvom at den ikke er valideret endnu, eller man skal sige. Ja. Men er også nødt til at tro lidt på det, basically, er måske den allerkorteste, men er nødt til at tro lidt på det. Ja, jamen det tror du er ret i. Det kan også selv blive fanget i sådan noget. Man kan længe gå og sige til sig selv, jeg skal også have skrevet de artikler, så når folk kan komme ind, fordi når jeg gør det, så kommer de ind, altså i stedet for bare at gøre det, og komme videre. Ja. Jeg er simpelthen mester i at have en idé, og så ikke gøre det. Det er jo også lidt det, man nogle gange siger med idéer, at når man begynder sådan at sige sine idéer, så får kroppen en lille smule dopamin, som om man allerede har gjort det. Ja. Og der tror jeg også, der er nogen, altså måske os to, der sådan, bare man allerede har tænkt det, har man allerede fået lidt dopamin, eller sådan, god idé Mikkel, ej, det var flot tænkt. Lige præcis. Ja. Så det er, det er lidt, det er noget, jeg sådan tænker en del på lige nu. Og nu kan jeg ikke lige huske, hvad den anden ting var. Jeg tror også sådan noget som OG images, det er sådan noget, hvor det er det sidste, du tænker på. Når du skal bruge det, skal du bruge det. Og så vil du helst ikke røre ved det næste halvår. Altså det er jo ikke sådan noget, folk gider at sidde og fedt for meget med, for eksempel. Nej, det kommer ind på, hvad use så det er sådan lidt noget med at være klar, når det er. Og så som du siger, det kommer ind på, hvad use casen er, tror jeg. Det er stadig min teori. Fordi der er nogle produkter, hvor et OG-imaget er en større del af produktet end andre. Ja. Altså for eksempel i Reform, der var det ikke bare en eftertanke, fordi vi godt vidste, at det var, vi satsede på, at det var en af måderne, folk ville lære om Reform på. At de så noget, altså de så at det blev det blev noget, de kendte, når de så den slags social card, at det var en Reform. Ja. Jamen det er godt tænkt. Fordi, så det kommer lidt an på, Og hvis man er et agency, der hele tiden laver nye sites, og man laver mange images, så er det jo også sådan, så har man jo en eller anden proces for det allerede. Så er spørgsmålet bare, hvor irriterende er den proces lige nu. Så ja, det er sådan der mit hoved er. Spændende. The honeymoon period er over. Nu er der bare arbejde, Peter. Nu er det getting real period. Getting real. International bestseller. Ja. Den var gratis, var den ikke? Det tror jeg sgu ikke. Jeg har sgu aldrig betalt for den. Ej, jeg har bare læst den. Så kender vi dig. ja. Den ligger der bare på nettet. Freeloaderen. Ja. Så jeg kan ikke huske, hvad den anden ting var, jeg havde tænkt på. Så det var nok ikke så vigtigt. Nej. Jamen, spændende at høre. Til gengæld så, jeg tror, virker det her i macOS, så kan du gøre sådan her? Konfetti? Hvad siger du så? Nu gik det i stå. Skulle aldrig have gjort det. Nu er det stuck forever. Nu er der 2 Mikkel Malmberger. Det skulle jeg aldrig have gjort.
Nå, jeg ved ikke, nu må vi stitche de to optagelser sammen. Ja. Men grunden til, at jeg ville sende konfetti, var, at Tier har hævet sin all-time high, både antal betalinger og beløbet. Og det er jo bare dejligt. Ja. Men jo også sjovt igen at tænke på, at når jeg ikke rører ved det, så går det lige så godt eller bedre, som når jeg rører ved det. Ja. Og sjovt nok, så er det et sted nu, hvor at det er nogle ret store projekter efterhånden, men det allerstørste har kun 13% af betalingerne. Og jeg siger kun, fordi at det har været værre. Det var sådan i starten, at det var Michael Schødt, der trak hele læsset, og så var det nærmest det. Men nu er det spredt ret godt ud. Så det er sgu meget sundt, men det er jo stadigvæk så kun danske projekter. Og det er nok der, det bliver det næste stykke tid. Hvis ikke jeg kan finde tid til og energi til at tage fat i nogen direkte. Jeg synes det er svært, men sådan er det. Jeg havde faktisk tænkt på, om jeg skulle sende en gave til nogle af de største projekter. Det har vi gjort før, men bare sådan, du ved, rekord her. Tak fordi jeg er her. Men vi fandt ikke lige, hvad det skulle være. Så hvis nogen har nogle gode idéer, så må jeg jo sige til. Send dem en tier. Jeg så, at Sahil, har vi ikke nævnt ham før? SHL. Sahil Lavinia fra Gumroad, han tweetede, at Rails var tech debt. Han har simpelthen tænkt sig at konvertere hele Gumroad til Next.js, fordi han mener, at det er bedre for AI og så videre. Og du ved, lige da jeg læste, så det vækker mange følelser i en. Men med det samme tænker jeg, hold kæft, hvor er det dumt sagt. Og så tænker jeg mere over det. Og hvorfor er det egentlig, jeg har det sådan? Og så tænker jeg over det i længere tid, og så tænker jeg stadigvæk, hold kæft, hvor er det dumt sagt. Ja. Men jeg synes virkelig, han er virkelig blevet AI-pillet på en åndssvag måde. Han er engaging. Ja, det tror jeg også, det er det. Men hvordan får man alle de voksne til at blive sure? Ja. Jeg tror, hans tanke var, at med Rails har vi ikke alle de mange frontend biblioteker, der findes til React. Og det er jo rigtigt, at React er godt og smart. Og nu bruger jeg det til daglig TurboPuffer med vores Next.js site. Og det er som om, at det bedste ved React, det er React. Og så alt det andet, det er sådan lidt mere besværligt. Hvor det bedste ved Rails, det er alt det, som ikke er godt ved Next i virkeligheden næsten. Som er, du ved, alt backenden er super nem at have med at gøre. Men en forskel, jeg synes i forhold til AI specifikt, er, at i Rails, som jeg også snakkede om i sidste uge, jeg opgraderede en gammel app, der er stort set noget, jeg skal ændre. Altså API'erne er de samme, som de var for 15 år siden. Og jeg har også opgraderet 10'er til den nye Rails 8 beta, og har skulle stort set ikke røre ved noget som helst for at få det til at fungere. Så på den måde kan man sige, alt det indhold, som AI'erne er trænet på, vil jo være relevant stadigvæk for Rails i virkeligheden. Så jeg synes faktisk, næsten det modsatte er sandt. Men det han måske kan have ret i, det er, at vi har de der UI-komponent libraries, som der er i React. Og det er samtidig, du ved, så er der sådan noget i mig, der siger, så gør jeg det bare. Så laver jeg bare det der, du ved, ZCN UI for Rails. Og det er der allerede nogen, der har lavet. Der er faktisk adskillige, der har lavet versioner af sådan noget lignende. Og interessant nok begynder de at gøre det i noget, der hedder Flex, som er sådan en måde at lave UI i ren Ruby, faktisk. Okay. Men ja. Men heldigvis er der jo noget, der hedder Inertia, så man kan jo sagtens bruge React sammen med Rails. Det du kan bruge begge dele. Ja. Jeg har aldrig prøvet Inertia, men det er det er meget lightweight. Jeg er interesseret i konceptet. Jeg brugte en gang React på 10, faktisk, hvor jeg sådan bare sprinklede det ind. Altså jeg ikke havde en single page app, men jeg bare sådan havde komponenter
der var sådan startede Savical også, at der bare var dele af det, der var React. Der tror jeg bare, han havde Preact, så det ikke var så meget, han lavede. Ja, det havde jeg også en overgang med det der compat-lag. Men det, den måde Inertia startede på, det var det, jeg lige var ved at lave Branch for det, så 2-3 startups siden nu, som var deployment, sådan CI/CD tool for WordPress. Og der var Inertia bare en blogpost, som Jonathan havde skrevet. Jonathan, som jo er partner i Tailwind Labs. Der var det bare en blogpost, så man bare læste blogpost, og så kopierede kodesnippets ind. Og så nu er det så et library, men det er et ret lille library. Det er bare sådan en måde at hydrate sin frontend, ikke? Jo, altså, det er sådan basically, i hvert fald den måde det fungerer i Laravel, er bare, at du kan returnere i stedet for at returnere et Laravel sådan blade view, så kan du returnere et navn på et React komponent. Og så hiver en React komponent ind, og har smidt noget JSON ind i det, så du har dine variabler. Jamen det var også sådan, jeg gjorde i Tier faktisk, bare med mit eget setup, at jeg så spyttede noget JSON ind, og så en komponentnavn. Det eneste, der sådan, man skal ændre i sin app, er, at man skal lave alle links om til at være inertia links, for det bruger sådan noget turbo, turbo links-agtigt, hvis ikke det er turbo links. Ja. Sådan så det føles som en one page app. Og så en anden ting, jeg synes er forskel, det er, nu sidder jeg jo i Next hver dag, og det er en følelse, der fortager sig, men i starten følte jeg godt nok tit, at det hele ville godt nok være nemt, hvis bare jeg skrev det op i Rails. Ja. Det var sådan en følelse, man altid skal kæmpe imod det der med, hvis bare jeg skrev det om, så var det nemmere det hele. Så var det slet ikke de samme komplekse problemer, jeg havde, hvis jeg bare skrev det om. Det var jo sådan, Cursor havde det, da jeg bedte den om at bruge D&D-kit, og det bare lige pludselig skiftet til React D&D uden at sige noget, så det gør det jo også bare. Det er rigtigt. Ja, men hvis den gør det på 30 sekunder, så er det måske mere nemmere at retfærdiggøre, end hvis udviklerne skal sætte, du ved, et halvt år af til at skrive om. Ja, men det var meget sjovt. Men det er også sjovt, fordi det er så forskellige paradigmer nu, hvor Rails er ligesom gået HTML over the wire, i stedet for JSON over the wire. Så det er sådan virkelig tilbage. Og det var sjovt at høre Caleb Porsche snakke om DHH, hvordan han er totalt... har alle elementerne af en kultleder. Ja. Hvilket det er rigtigt. Han er en intens fyr, men man må også give ham, at han samtidig har ret i hans meget, meget jernhårde holdninger. Ja, det er strong opinions, strongly held. Ja. Strong opinions, clung to for life. Ja. Ja, men det er fint. Jeg må sige, at det vokser på mig Next.js, når man lige selv får fundet sig en konventioner. Det er jo også det, der er forskellen, at i Rails, der er der jo næsten konventioner for det hele, og i Next.js, der lander du, og så skal du selv til at opfinde, hvordan gør vi her? Jeg tror, Sabler er en Next.js app. Ja, det er det garanteret. Jeg tror, Rasmus er ret glad for det. Det har jeg ikke lige fået ændret endnu. Nej, Laravel. Ja. Ja, så det er det. Jeg har faktisk ikke rigtig nogen store planer for 10 lige nu. Altså jeg tror jeg skal på contentvognen. Jeg tror ikke der er nogen vej udenom længere. Altså nu tror jeg simpelthen bare det er det jeg skal. Prøv at definere contentvognen. Jeg skal jo have en blog i virkeligheden. Der har været WordPress drama. Du er jo ude af WordPress verden mere eller mindre. Men hvorfor skal du have en blog? Eller hvem skal den blog være for, mener jeg? Jamen det skal være et sted, hvor jeg kan skrive artikler om. Og så tænker jeg bare, en blog er nemt, fordi den har sådan en flad struktur. Hvad skal artiklen handle om? Jeg skal jo for eksempel have skrevet Tier versus Patreon dokumentet, eller Tier versus Buy Me a Coffee dokumentet. Så det er jo bare et undersider, landing pages, CMS, ja. Og jeg kunne bare putte det i Rails, men det kunne være fedt nok, hvis Rikke også kunne ændre i det, uden at jeg behøvede at skulle deploye og alt sådan noget. Så spørgsmålet er, om jeg skal have en side helt ved siden af, eller jeg skal have simpelthen sådan noget sådan headless CMS at putte ind. Har du prøvet nogen af dem? Ja. Altså i Reform, der havde vi faktisk, der brugte vi Eleventy til vores website. Og så og så brugte vi Headless Ghost til vores blog. Ja, okay. Men ikke til sider, kun til vores blog. Men der var jo også 2 programmører. Rikke kommer jo ikke til at have GitHub Access. Nej. Men Derek han havde også det samme.
setup, og han havde også folk, der skulle skrive artikler for ham, så det var derfor, han lavede det i Ghost. Ja. Meget af det. For ham virkede det ret godt, for os, vi synes det var lort. Okay. Jeg synes bare, det var en pisseirriterende begrænsning at have. Og jeg savnede bare altid, at det var meget mere simpelt at builde og deploye, og der var bare så mange bøvlede ting, netop med sådan noget social cards, og få sat billeder ind det rigtige sted, og URL'er, så skulle billederne ind i Cloudinary i stedet for Ghost, fordi ellers så var der noget med, så var det jo på en password-beskyttet side, fordi vi ville ikke have, at folk skulle åbne Ghost-siden, og der var bare sådan en masse irriterende ting, hvor jeg var sådan, det var bare overhovedet ikke det værd. Ja, der var ret mange, hvad hedder i vores nyeste template, og Contentful og sådan noget, ikke? Sanity. Vores nyeste Tailwind template, der har vi faktisk lavet det med Sanity. Ja, det så jeg godt, ja. Fordi da vi skulle til Las Vegas i maj, hvor jeg endte med at ikke at tage med, der gav vi min billet til deres chief content creator eller et eller andet, developer education eller andet. Så han har selvfølgelig fået lidt influence. Ja. Ja, men det er også smart. Jeg tror, det er rimelig populært. Men jeg kan også godt se, at det er jo sådan med det samme, at der er folk, der skriver til supporten, hvorfor virker det der Sanity? Og det var sådan lidt, det var ikke, vi kan ikke lige lave support på det, vel? Altså sådan, vi har lavet template, og vi inkluderede det som et eksempel, men... Ja, det tænkte jeg faktisk var en god idé, at det var med som et eksempel. For jeg synes ikke, det nødvendigvis er indlysende, hvordan man integrerer de der, specielt ikke i altså, Next og så videre. Jeg vil være meget mere likely til bare at have det i Markdown. Og så, det er jo lige før, man kan bare kan lade hende skrive direkte på GitHub. Ja, det er da rigtigt nok. Eller, det kan også være, vi har sådan Notion. Det kan også være, det bare skulle være sider i Notion, der bliver vist. Altså, spørgsmålet er, hvor mange sider det kommer til at være, og hvor stort et problem det vil være for dig at manuelt sætte dem ind. Ja, du har ret. Nu er du ret, Peter. Måske skulle man starte der. Jeg synes, jeg har aldrig brugt et headless CMS, som jeg synes var nice. Nej. Jeg har kun følt, det var en begrænsning. Vi gjorde en gang, vi brugte Contentful til et DR-projekt, hvor vi skulle lave en ny, som Jakob Bøtter. Vi skulle lave en ny nyhedsapp, og det var bare sådan en beta, demo, MVP-agtige ting. Ja. Hvor at journalisterne jo skulle skrive nyhederne, og der brugte vi der Contentful. Jeg ville hellere, det var sgu meget smart egentlig, fordi jeg behøvede ikke at røre det. Det var det gode ved det. Ja. Men hvad hedder det, til Laravel Live, der var jo ham Sylvester fra TV2-regionerne. Ja. Og hvis jeg skulle bruge noget, så ville jeg bruge det, de bruger, som er Statamec. Som er et Laravel CMS, så det ligesom ville være bygget ind i vores Laravel app, hvis vi havde en Laravel app. Ja. Men at bruge, jeg gad ikke at skulle lave til at have PHP ind. Jeg gad ikke til at lave API request for at få det der. Men jeg tænker, du skal bare cache det. Jeg kan ikke tage det seriøst, når der er nogen, der siger, at du skal bare cache det, fordi... Pointing. Det er en alt for nem måde at sige det på. Ja, det er ikke. Du skal jo bare... Et af de sværeste problemer i computer science. Du skal jo bare finde på et godt navn til det, og så bare cache det. Det er jo bare time zones. Ja, det er jo bare Ja, det kan være, jeg fortryder. Jeg tror, det er en rigtig måde. Altså, nu tager vi lige noget first, thinking from first principles, ikke? Er det ikke sådan, de smarte, de gør? Jeg tror, det bedste vil være at lave dit eget CMS. Ja. Så hun går bare ind i den admin, vi allerede har, og så skriver hun bare derinde, og så fyrer hun den af. Og 50% mener jeg det, og 50% er det også en joke, fordi du udvikler, og så selvfølgelig skal du lave dit eget CMS, før du kan lægge content på dit website. Selvfølgelig, ja. 51% mener jeg det. Det kan godt være, det er, for jeg har allerede sådan en du ved, sådan en rich text editor på siden jo, hvor hun bare kan trække billeder ind og sådan noget. Så det er jo ikke engang fordi, at jeg behøver at genopfinde... Du kan nærmest bare give hende en tier-konto, og så give den et eller andet flag i databasen, at det ikke er en rigtig
konto eller et eller andet. Ja. Ja, det kan være, jeg skal gøre det. Nu må jeg lige undersøge. Nå, men det var mest, det var det, Peter. Er der andet på planen? Nej, altså jeg må også sige, jeg synes ikke, føler ikke, jeg har så meget med i dag. Så jeg har stadig skrevet Twitter DM's og e-mails, fået folk til at ville snakke med mig om sampler, men jeg har ikke så meget konkret at vise. Men skud ud til Telegram-gruppen. Der sker ikke helt vildt, men dejlige folk er der. Spændende blanding. Det fede er lige at høre, hvem folk er. Indtil videre. Helt klart. Ja. Jeg kan måske lægge op til, at folk gerne må skrive deres erfaringer med Headless CMS'er, hvis de har nogen for eller imod, vil jeg gerne høre. Jeg har inviteret en gæst i næste uge. Spændende. Kasper, som arrangerede Laravel Live. Den gode Hartvig. Ja. Fordi han har lovet at tage sin bare notes ideas list. Så hvis vi ikke har nogen updates i næste uge, så har vi noget andet at snakke om. Jamen, det lyder dejligt. Lad os der var en sjov episode, hvor til Laravel Live, kan være, jeg skal gemme den til næste gang, hvor det i hvert fald endte med, at han sagde, vil du se min liste? Og så sagde jeg, lad os lave en podcast om det. Ja. Det glæder mig meget til. Så roaster vi hans liste. Jeg har hørt en af dem, og den synes jeg er for meget sjov. Eller Rizzer. Hvad er det modsatte af roaste? Rizzer. Vi rizzer hans idéer. Ja. Okay, Peter, det er jo hyggeligt. Super. Vil jeg se, om jeg får strikket de her to sammen, og så trykker jeg aldrig nogensinde på konfetti-knappen igen. Nej. Fedt. Så håber jeg fiber næste uge. Ses. Ja, det håber jeg også.